meget brugt med. Ikke noget med at tage 2 gange. Det er ikke helt det samme. Ja. Han har da en gulerod. Rigtig kraftigt. Tag noget af det hele. Så er der den anden også. Ja, det gør den ikke. Hvor skal det ligge? Det var lige at tænke på. Begge to startede. Fandme meget alligevel. Hva? Ja. Vildt, den gør så meget. Det er også det. Ja. Men også det, når de tager så meget til at starte med, så behøver de ikke skynde sig for at få noget mere. Ja, ja. Prøv at se den så over på hovedet. Den er da puttet et eller andet ud i ham. Den er lagt det, så det er lidt. Ja, så givet en mundkus. Fedt, mand.